Vi har i regi af Med Digital sammen med Danfoss kigget ind i, hvordan man kunne udnytte mange af de sensorer, der fandtes på nogle af deres robotinstallationer i deres produktion. Og de havde blandt andet en kraftsensor i nogle af deres installationer, som vi faktisk ikke anvendte. En kraftsensor er en sensor, som i det her tilfælde er monteret på enden af robotten, men før selve værktøjet. Så når robotten går ned og tager fat i et emne, så kan man faktisk se, hvor hårdt den har fat, og hvordan den skaber kontakt med miljøet omkring. Og derved kan man se, om en samlet operation foregår rigtigt eller ej. Det interessante i den løsning, vi har lavet her, det er, at vi har forsøgt at anvende de her data, vi kan trække ud fra vores kraftsensor, via to forskellige machine learning-metoder, altså to forskellige AI-teknikker. En, som er en relativt simpel statistisk metode, hvor vi ser på, hvad er det for noget data, og er der nogle statistiske afvigelser, som indikerer, at der opstår nogle problematikker. En anden metode er en mere avanceret metode, der er baseret på neurale netværk, også kendt som deep learning, hvor vi bruger noget, der hedder long short-term memory, som er en metode til at give robotten en form for hukommelsessans. Og så sige, hvis der pludselig opstår noget, den ikke har set før, så er det måske en indikation på, at der opstår problemer. Perspektivet i at anvende en løsning som det, vi har udviklet her, det er, at robotinstallationerne får muligheden for hele tiden at lære af de erfaringer, de gør sig. Så hvis der opstår en problematik, og man er i stand til at få systemet til faktisk at håndtere de her udfordringer, der opstår, så gør det, at systemet over tid hele tiden kan blive bedre og bedre og bedre, uden at det kræver menneskelig interaktion. Man kan bruge mange forskellige sensorer med mange forskellige datakilder. Du kan gøre det med et utal af forskellige processer, og du kan gøre det med alle typer af robotter eller mekaniske systemer.